Hvad er det, jeg hører? Spiller du ikke i band nu? Når jeg siger band, så kan det være sådan her. Men det kan også være det her. Eller sådan. Eller sådan her. At spille i band er meget mere end bare at lære at spille. Du får rigtig mange og gode venner, ture og kurser. Du spiller mange fede melodier. En hobby, du kan dyrke hele livet. Og meget mere. I et band er der mange forskellige instrumenter. Kornet. Og alle er lige vigtige. Så hvis du bor lige her, eller her, eller her, så synes jeg, at du skal blive elev hos FDF Gladsaxe Brass Band. Vi ses!